Historien her på DTU Bibliotek. Vi skal have gang i det andet oplæg her i aften, og det er Jérôme Jeunesse, som vil tale om røntgenobservation af neutronstjerner. Og ja, værsgo, Jérôme. Goddag, og god aften måske kan man snart sige. Jeg håber, I har ikke nogen problem til at forstå mit fransk accent, når jeg taler dansk. Erfaring viser, at efter nogle minutter, det går bedre. Både for jer og for mig. Så jeg vil fortælle jer om mit arbejde med observation af neutronstjerner med røntgenstråling. Og det I kan se her, det er en tegning. Selvfølgelig det er på den måde, man kan observere neutronstjerner, som sidder der. Ja, det er selvfølgelig. Ja. Okay. Så en neutronstjerne, man har tegnet her, som er i gang med at tiltrække stof fra en nebostjerne. Og den tegning, den viser jer skalaen i forhold til solen. Her det er vores sol, så det er meget lille i forhold til solen, og det er også jordens størrelse deroppe. Så det er faktisk i det her system noget, vi ser, som er mindre end jordens månesystem. Og så vil jeg fortælle jer, hvorfor det ser sådan ud, hvordan vi observerer det. Jeg vil vise jer nogle animationer, billeder og ægte billeder også. Ikke bare tegninger. Men det er ikke altid, at man kan lave et billede, som giver mening her. Først lad mig introducere, hvad er neutronstjerner er for noget. I kender nok sorte huler, går jeg ud fra. I har hørt om meget om sorte huler, men måske ikke så meget om neutronstjerner. Og jeg håber, efter det her foredrag, I vil synes, at det er næsten det samme, faktisk. Men man hører ikke så meget om neutronstjerner. Vi slutter her, men lad mig lige begynde derfra. Som I kan se, det står neutronstjerner og sort huler til sidst, men resten er næsten det samme for begge objekter. De stammer fra, ligesom vores stjerne, altså solen, fra en gastog fyldt af brint, altså hydrogen, som for lang tid siden, og det er forskelligt, afhængig af hvilken slags stjerne man snakker om, så jeg siger bare lang tid siden, men det kan være millioner år eller milliarder år. Så den nebula, altså gastog, den trak sig sammen til at danne en protostjerne. Og den fase, den tager flere 100 millioner år, også afhængig af den masse stof, vi har med at gøre her. Vi har mærket til, det her, vi har en almindelig stjerne. Det står main sequence på engelsk. Det er fordi, der er en katalog af stjerner, hvor langt de fleste, altså 90% af stjerner, dem vi observerer i himlen, de er i den fase. Og det gælder også for vores egen sol. Men den der sol, den er blå. Vores er hvid-gul. Så det er ikke den samme slags stjerne, som vores sol, jeg snakker om lige nu. Jeg snakker om massive stjerner. Mere end 10 gange mere massive end vores sol. Så efter nogle millioner af år vil den massive stjerne blive til en kæmpe gul, rød stjerne og så en superkæmpe stjerne. Mens den er ved at producere energi for at modstå sin egen vægt. Hele tiden ved at fusionere nogle grundstoffer, og den begynder med hydrogen, til nogle mere avancerede grundstoffer. Så fra hydrogen vil en stjerne skabe nogle helium der. Det gør vores sol også faktisk lige nu. Og bagefter, når den er færdig med at bruge sin hydrogen, og den er fyldt af helium i dens kerne, så vil den bruge helium til at producere nogle kulstoffer. Og det er det, der sker her. Og bagefter de kulstoffer skal også bruges til at producere endnu tungere
grundstoffer osv. Det vil sige, at alle de grundstoffer, vi kender, alle dem, vi er lavet af, det træ, jeg står på, som er fyldt af kulstof, alle de der grundstoffer er blevet dannet i nogle stjerner for mange milliarder år siden. Og så de er eksploderet. Og det er på den måde, at alle de grundstoffer blev fordelt i galaksen, i universet, og som er blevet genskabt til at lave vores egen solsystem. Men derfra dertil, så sker der noget, at stjernen har bygget en kerne fyldt af jern. Og jern, den kan ikke fusioneres til at skabe nogen energi. Så er den ligevægt, hvor stjernen altid har været indtil det tidspunkt, er ødelagt. Det vil sige, at der er ikke mere ligevægt mellem det tryk, der bliver produceret af energiproduktion, og dens egen vægt. Så hvis ikke der er mere tryk indfra, så det er tyngdekraft, som vinder. Og så kollapserer den der massiv stjerne på sig selv, og der er en kerne, som bliver komprimeret i en meget lille kerne i virkeligheden. Altså en kerne, som bliver endnu mindre kerne, men meget højere densitet. Og det er på den måde, at man får en neutronstjerne, eller en sort hule. Begge to lige præcis på samme måde, igennem en supernova-eksplosion, så halvresten af stjernen er blevet smidt ud, mens kernen er blevet komprimeret til noget, som beholder næsten hele massen af stjernen. Så den forskel, der er mellem en sort hule og en neutronstjerne, det er bare massen. En lille forskel. En neutronstjerne kan ikke være mere massiv end 3 gange vores sols masse. Hvorimod en sort hul, hvis den er mere end 3 gange solens masse, så den trækker sig endnu videre, og så kan lyset ikke slippe væk på grund af den tyngdekraft, som er omkring en sort hul. Så kan man ikke se det. Og så kan jeg ikke fortælle jer så meget om en sort hul, når man ikke rigtig kan se det. Til gengæld, det er det, der er godt med neutronstjerner. Man kan stadigvæk se dem. De er lige under den grænser, hvor lyset kan stadigvæk slippe væk, selvom den bliver påvirket af den kraftige tyngdekraft også af en neutronstjerne. Men vi får altså lyset ud fra den, og derfra kan vi så observere dem og lave nogle undersøgelser. Så en neutronstjerne, det er faktisk hverken en stjerne, som jeg nok forstår. Det er ikke et objekt, som lever som en gaskugle, ligesom vores sol, som lever en ligevægt mellem den gastryk, eller varmtryk, og dens egen vægt. Og den er heller ikke fuldstændig fyldt af neutroner. Der er nok mange neutroner i neutronstjernen, men ikke kun. Så den måde, vi kalder den slags objekt neutronstjerne, er lidt misvisende. Men det er den bedste navn, vi har fundet på dem. Så hvor stor er det først? Så I kan se her, jeg har et kort over Stockholm-område, for at vise jer den der cirkel. Det er størrelse for en neutronstjerne. Så det er ret sjovt, fordi vi står deroppe på DTU Lundtofte, så hvis vi placerer en neutronstjerne på den måde, som har en radius på 12 km, så kan vi forestille os, at vi sidder faktisk på en neutronstjerne her. Så det er et objekt, altså en astrofysisk objekt, som ikke er større end noget, vi kan cykle omkring. Det er ikke som vores sol, som er mere end 1 million kilometer stor. Det er jeg selv problem med at forestille mig så stort et objekt. Men til gengæld en neutronstjerne, kun den størrelse, nogenlunde som en stor by, det er noget, jeg kan bedre forestille mig, hvad det er. Så det, jeg skriver her, det er den masse, som svarer til en neutronstjerne. Altså det er mellem alene solens masse, det der betyder solens masse. Op til 3 gange solens masse, som sagt. Så det er meget tæt. Så meget masse i så lille et objekt, det betyder en tæthed, som er faktisk højere end den nukleære tæthed. Altså de
atomkerne, som består af protoner og neutroner. De er de mest tæt objekter, man kan forestille sig, før en neutronstjerne. Og en neutron så, det er nemlig de partikler, som man finder i atomkerner, sammen med protoner. Protoner er positivt ladet, og omkring et atomkern så er der en sky af elektroner, som er negativt ladet. Det er sket, mens der var den sammentrækning til en meget lille neutronstjerne, det er, at alle de der elektroner, skyer, de blev komprimeret, presset ned mod atomkerner. Så de elektroner mødte protoner. Minus og plus blev til 0. Det vil sige neutroner. Du tager en proton, og du tager en elektron, det giver en neutron. Og det var på forhånd nogle neutroner i de der atomkerner. Så det er på den måde, man danner et objekt, som er fyldt af kun neutroner. En neutronstjerne, så den har den størrelse, en stor masse, en meget høj tæthed, den er også meget varm. Det står her, den er 1.000.000 grader, eller Kelvin, varm på dens overflade. 1.000.000, det er lige så varmt som i centret af en stjerne. Den er også en kraftig magnetfelt. En magnetfelt, som er 100 milliarder gange kraftigere af jordens magnetfelt, som vi en gang imellem kan bruge med et kompas for at finde nord. Så vi har en magnetfelt på jorden, en neutronstjerne har den meget, meget stærkere. Tyngdekraft. Her står der også, at den er 100 milliarder gange stærkere end den tyngdekraft, vi kan mærke her på jorden. Det vil sige, at vi vil være 100 milliarder gange mere på en neutronstjerne. Og det er på grund af den lille objekt og den større masse. Hastighed er rotation hastighed. En stjerne, den roterer på sig selv, ligesom en planet, altså vores jord gør. Og når den kollapserer, så skal dens rotationshastighed stige på den måde, at den impulsmoment skal bevares. Den impulsmoment, det er, når I ganger massen med rotationshastighed. Størrelse med rotationshastighed også. Så hvis størrelse bliver mindre, så skal rotationshastighed stige, for at det bliver altid den samme produkt. Så det er på den måde, at vi har observeret nogle neutronstjerner, som kan rotere på sig selv flere 100 gange per sekund. Så nu kan I forestille jer, hvad en neutronstjerne her. Det er den der kugle lige så stor som vores hele by, med 1.000.000 grader varme, en kraftig, meget kraftig både magnetfelt og tyngdekraft, som roterer på sig selv hurtigere af en tumbler i en vaskemaskine, faktisk, hvis I kigger på det. Man kan faktisk ikke se, at det roterer så hurtigt det gør. Det samme vil være for en neutronstjerne. Så nu lader mig lige vise jer faktisk observationer af en neutronstjerne. Den mest kendte af dem, som vi kalder krabbe. Fordi den sidder i sådan en supernova-rast. Det er en stjerne, som eksploderer for knap 1000 år siden. Så det er næsten lige før nu. I astrofysisk eller astronomisk forstand 1000 år, det er lige før nu. Så vi kan observere i det, den der rast fra den eksplosion, som faktisk blev observeret dengang i år 1054, blandt andet fra kineserne. De har noteret i deres himmelskort, at det var en ny stjerne, som var der en måned eller to, og som forsvandt igen. Og nu ser vi det, men kun ved hjælp af store teleskoper. Så sådan ser den ud med en almindelig optisk teleskop, eller for eksempel det billede blev taget af Hubble Space Teleskop. Hvis nu vi kigger på det i røntgen, med en røntgenteleskop, som ser røntgenstråling, og jeg har her en lille animation af 7 forskellige billeder med cirka 3 uger mellemrum. Bare for især
at der faktisk aktivitet omkring sådan en neutronstjerne, som sidder der. Men det der faktisk meget stort. I kan se hele supernova-ras, den 11 lysår væk. Lysår stor. Dens afstand, den 6.500 lysår. Så den står altså 11 lysår. Et lysår, det den afstand, som lyset bevæger sig i et år. Og bare det her område, den næsten 5 lysår. Så det vil sige, det ikke noget, som kun 10-12 km stor, vi kan se her. Den der plet, den cirka lige så stor som vores hele solsystem. Selv neutronstjernen sidder i midten af den der ildkugle. Fordi der så meget aktivitet omkring sådan en ny neutronstjerne, at der som sagt, millioner af grader temperatur, og der produktion af partikler og antipartikler, som annihilerer hinanden. Det vil sige, de ødelægger hinanden, og de producerer stråling. Og det her, det stråling, vi ser i den hvide plet. Og så kunne vi se i en animation, at der var nogle bevægelser. Jeg kan lige gentage den en sidste gang. Man kan se, at stråling bevæger sig omkring neutronstjernen og ud som nogle rings. Og det er på grund af den hurtige rotation af den neutronstjerne. Den der roterer på sig selv faktisk 30 gange per sekund. Så de partikler og antipartikler, de bliver smidt ud af den rotation. Og der er også den kraftige magnetfelt, som accelererer de partikler og gør, at der er nogle chok i det gas, som er omkring neutronstjernen, og det udstråler den røntgenstråling, vi observerer på den måde her. Så det der er en faktisk reel observation, som blev taget af en røntgenteleskop. Det vi prøver at forstå ud fra de observationer, det er, hvad en neutronstjerne består af. Fordi som sagt, det er ikke bare neutroner. Så der er neutroner i et område, som vi kalder kroppen, som de er meget komprimeret. De er faktisk degenereret. I fysik kalder vi det på den måde. Degenereret neutroner, det er en kvantfysisk tilstand, som gør muligt for en neutronstjerne til at modstå sin egen vægt. Hvis neutroner kunne ikke være degenereret, så ville den kollapse fuldstændig på sig selv. Og det er det, der sker for en sort hul. Hvis den er lidt for meget masse, så de neutroner, som er degenereret, de kan ikke modstå den vægt. Så det forsvinder i et hul, sort hul. Så vi er lige før det stand her. Og degenerere neutroner har I måske set nogle videoer af nogle superfluid helium. Når helium altså det er et gas. Når den er overkølet til en temperatur tæt på den absolut 0, altså minus 273 grader, så den gas, den bliver som en væske, og det er faktisk en supervæske, eller superfluid, som ikke har nogen viskositet. Det vil sige, den har ikke nogen gnidning. Man kan ikke stoppe den væske til bare at løbe alle mulige steder. Så vi forestiller os, at sådan en tilstand også befinder sig i en neutronstjerne. Hvis vi kommer dybere i neutronstjernen, så står der en spørgsmålstegn, fordi vi ved ikke, hvad det er der. Det er, som nævnt før, en densitet, som er højere end den nukleære densitet. Så det er ikke engang noget, som ligner atomkerner. Det er noget andet, som vi ikke rigtig ved, hvad det er. Nu en animation omkring en neutronstjerne, som er i en dobbeltstjernesystem. Det vil sige, det er ikke en stjerne, som er alene med nogle planeter omkring sig selv, ligesom vores solsystem med bare solen i midten. Det viser sig, at sådan set alle de stjerner, vi kender, de er ikke alene, men de er sammen med en søsterstjerne, eller en nebostjerne. Mindst en eller to eller flere. Så de kredser omkring hinanden, de der stjerner.
Og fordi de blev født sammen for rigtig lang tid siden. Og der er altid en af de to, som er mere massiv end den anden. Den mest massive, hvis den er masse nok, hvis den er mere end 10 gange solens masse, den vil så leve sit kort liv, eksplodere i en supernova og blive til en neutronstjerne i det her tilfælde. Mens den anden, mindre massiv stjerne, som kan være ligesom vores sol, den vil leve meget længere tid, flere milliarder år, og så den vil kredse omkring den neutronstjerne. Og vi vil se, hvad det kan foregå, hvis den almindelige stjerne nærmer sig lidt for meget af neutronstjernen her. Så den kredser, og I kan ikke se det nu, men der er faktisk en neutronstjerne her på den animation, og så det er det gas eller stof fra nebostjernen, som bliver tiltrukket ned mod den kraftige, eller stærk, høj tyngdekraft omkring neutronstjernen. Men det stof, den falder bare ikke direkte på neutronstjernen, fordi der er igen den impulsmoment, som kan bevares på grund af den kredsløb, så den spiralerer ned mod neutronstjernen. Så I kan se her, neutronstjernen med dens magnetfelt, som er tegnet blå-hvidt omkring, og hvad sker der med den? Den roterer hurtigere og hurtigere. Den accelererer, og det er på grund af alt det stof, som falder på den med en impulsmoment, som giver nemlig en højere impulsmoment på den neutronstjerne. Jeg gentager lige en gang for at fortælle jer, hvad vi ser, når vi observerer sådan en begivenhed. Så den almindelige stjerne, ligesom vores sol, den er så nogle 1000 grader varme. Det er ikke varmt nok for at kunne producere kraftig røntgenstråling. Så med en røntgenteleskop er det ikke den, vi ser. Men vi ser den der skive omkring neutronstjernen. Den er millioner af grader varme. Og selv neutronstjernen, som sagt, den er også millioner af grader varme. Så det er det, vi ser i røntgenstråling. Så når der sker den der tiltrækning af stof mod en neutronstjerne, det producerer kraftig røntgenstråling. Og kan se, det var før uden nogen tiltrækning, og så sker det, og så kan det være, at efter et stykke tid går den almindelige stjerne længere væk, og så ophører den der tiltrækning. Så der er en periode, hvor vi kan se aktivitet omkring sådan en neutronstjerne, og en periode, hvor vi ikke kan se den. Vi bruger sådan en, det var for at vise jer en eksempel for en instrument, som jeg arbejder med. Det er en satellit, som kredser omkring jorden. Den har flere instrumenter på den, og den er god med nogle detektorer til at kunne lave billeder af røntgenstråling, altså af himlen i røntgenstråling. Og så kan vi lave et billede af det område omkring vores centret af vores galakse. Så her det er et stort billede af det område omkring centret af vores Mælkevej, set med det blåt øje. Altså det er et flot billede af mange stjerner, som I ser. Der er nogle områder, som er mørk eller sort, fordi der er sky af støv, som forhindrer lyset til at trænge igennem. Og vi kan faktisk ikke se her centret af vores galakse, fordi det almindelige lys kan ikke trænge igennem. Vi skal bruge nemlig de der røntgenstrålingsteleskoper for at kunne se dybere i det område. Så vi vil fokusere der med røntgenbriller. Og jeg håber, det kommer i gang. Det er altid spændende med den teknik. Yes. Ja. Vi mangler lige i begyndelsen, det gør ikke noget. Så der er forskellige farver her, som er kunstige farver. De betyder ikke så meget her for jer. Der er noget at gøre med, hvor meget energi vi måler fra de forskellige objekter. Så det I ser her, det er et område, som er meget mindre i virkeligheden i himlen. Den er måske lige så stor i det område omkring galaktikcentret. Og de der pletter, så det er de systemer, hvor der er en almindelig stjerne i gang med at være tiltrukket, altså den stof være tiltrukket mod en neutronstjerne eller en sort hul.
Og de der navne, ja, det er bare navn fra de instrumenter, som er optaget i system første gang. Den der er faktisk en sorthul. Altså en sorthul, som er i gang med at tiltrække stof fra en stjerne. De fleste af de andre, det er nogle neutronstjerner. Der er flere neutronstjerner end sorthuler. Det jeg vil vise jer her, det er, at der er aktiviteter. Det ændrer sig. Det billede, vi har her, det ændrer sig hele tiden. Man kan ikke se på den skærm, men der er et billede hver tredje dag. Så min animation, den går over et år. Så I kunne se i løbet af et år, det var alle de begivenheder, hvor der var nogle af de der systemer, som var i gang. De kommer op, de forsvinder igen, de kommer op igen. Det er al den aktivitet, som kommer fra, at der er tiltrækning af stof i de der dobbeltstjernesystem, eller om der er ikke. Så det er ikke som, når man kigger på himlen med bare det blåt øje, hvor de er de samme stjerner, som altid er der, siden flere 100.000 år, og det ændrer ikke fra nat til nat. Her i røntgenstråling, så kan vi se en masse aktiviteter. Det ændrer sig faktisk ret hurtigt. Jeg vil slutte med en speciel slags begivenhed, som foregår på neutronstjerner. Det er nogle kæmpe sprængninger, termonukleære sprængninger. Der er et lille skema først, som viser et lyskurve. Det vil sige, at man kan måle intensitet som funktion af tid. Så den er nogenlunde flad her, det skal ikke så meget. Og det er mens neutronstjernen er ved at tiltrække stof på den. Og det danner et lag af stjernestof på dens overflade. Og efter et tidspunkt måler vi en kraftig stigning i intensitet her. Og det stammer fra en eksplosion, der sker på neutronstjernens overflade. Og så forsvinder det igen, og så det gentager sig, at neutronstjerner tiltrækker mere stof, og så kan vi se senere hen en ny eksplosion, og så videre. Det er noget, der gentager sig i løbet af flere dage. Det er afhængigt af, hvilket system vi snakker om. Sådan vi kalder det en X-ray burst. Det vil sige et flash af røntgenstråling. Og så har vi lavet en animation, altså det er NASA, der har lavet den, for at forklare, hvad det er, vi ser. Så her har vi en stjerne, en blå stjerne, som er ved at blive tiltrukket mod neutronstjerne, og så ser vi den der eksplosion og kraftig lysstyrke, som stiger. Og I kunne lægge mærke til, at den skive omkring den blev blæst væk, altså delvis blæst væk i løbet af eksplosionen. Så det er en animation selvfølgelig, men den er blevet lavet på en rigtig videnskabelig måde. Den svarer til en faktisk observation, man har gjort fra et bestemt system, som viser sådan en eksplosion. Ja, så det blev en sensation en gang. Jeg har observeret en eksplosion, som ikke var bare nogle sekunder. Og det plejer at se sådan ud. Altså vi ser altså et burst i intensitet, og så falder det igen. Det tager mindre end et minut. Meget mindre end et minut. Det var en gang, hvor jeg observerede den der, som var en halv time. Så det var lidt specielt. Og som I kan læse, der er en forklaring. Det er en blanding af helium, som er brændt hurtigt, og så en blanding af hydrogen og helium, som forlænger eksplosionen. Og så er jeg også heldig at observere noget meget sjældent, noget som vi har kun set en gang faktisk. Det er der, hvor vi har en sjældent lang eksplosion. Det er også en halv time, og der er kun måske 30-40 stykker af den slags, og vi har observeret himlen med røntgen i 50 år, så kun mindre end et om år har vi set. Og så en meget længere, kraftigere eksplosion, som vi kalder en superburst. Den slags superburst, de får også af brænding af kulstof, 100 overflade af neutronstjernen. Så når den kulstof eksploderer, den kommer dybere fra, så det tager længere tid for at komme ud, faktisk. Den slags superburst er vi kun observeret 26 i alt i 50 år. Og den der er en af dem. Men både en lang
bør, som den der, og en superbør sammen, det er kun sket en gang. Så jeg vil slutte her, fordi min tid er gået, og jeg takker for opmærksomheden.